Hej og velkommen tilbage til vores sommervideoserie. Og det her det er den 10. video og faktisk den sidste video i den her serie. Men vi har besluttet os for, at der kommer flere videoer, så det slutter ikke helt. Men i den her serie, den slutter. For nu er sommerferien jo ved at være slut. I hvert fald for skolebørn og måske også for de fleste andre. Og det vi godt kunne tænke os at snakke om i den her sidste sommer. Videoserie eller video, det er det her med, kan vi på en eller anden måde bevare den her fantastiske, dejlige stemning, som vi tit oplever i løbet af ferien. Selvom vi er kommet tilbage på arbejde, selvom vi er startet i skole eller på uddannelse, eller hvor det nu er, vi er i livet. Og det som Trine er vi reflekteret over, da vi skulle snakke om, hvad skulle vi have med i den her video, det var det her med, jamen hvad er det egentlig, der har gjort, at ferien var så god? Hvorfor er det, at vi altid nyder at have ferie? Fordi er det bare det at komme væk fra arbejde eller skole? Fordi hvis det bare er det, hvis det er så forfærdeligt at være på arbejde eller skole, hvorfor er det så egentlig, at vi gør det? Sådan er det jo som regel ikke. De fleste af os har jo også gode timer på vores arbejde og gode timer i skole eller uddannelse. Tit kan vi jo godt lide de ting, vi beskæftiger os med. Så det er jo ikke fordi, det bare er, åh, gudskelov, nu er jeg væk fra det. Det er ikke det, der gør ferien god. Men det, som vi fik øje på, da vi snakkede sammen, det var, at det, som vi synes, der gør ferien god, det er i virkeligheden, at vi mere af tiden hviler i den her følelse af ro, følelse af glæde, følelse af taknemmelighed måske også. Vi er måske oftere i nuet, vi er oftere nærværende, når vi er i vores ferie, end når vi er i vores almindelige hverdagsliv. Og det handler jo ikke om, at der er et eller andet særligt magisk i luften, når vi holder sommerferie, så vi derfor bliver mere afslappet og kommer mere i ro. Når det handler formentlig mere om, at vi giver slip i en masse tanker. I vores hverdagsliv har vi ofte lange, lange to-do-lister med alt det, vi skal nå. Både på vores arbejde, men også når vi kommer hjem igen. Der skal laves mad, og der skal købes ind og gøres rent, og børn skal køres så fra det ene til det andet, eller puttes, eller man skal hjælpe med lektier, eller hvad det nu kan være. Alle mulige ting. Og samtidig putter vi også ekstra ting oveni, som vi også snakkede om sidste gang med det her med nye rutiner. Ej, nu skal jeg altså også i form, så nu skal jeg ud og løbe, eller jeg skal også spise sundere, eller vi skal også sørge for, at vi altid skal cykle i stedet for at køre i bil, eller hvad det nu er for nogle ting, vi sådan ligesom oveni lægger på. Ej, det skal jeg også huske. Så i sommerferien giver vi måske i virkeligheden os selv mere lov til bare at være, i stedet for at gøre og gøre og gøre. Vi er bare. I ferien kan vi måske få lov til at ligge på sofaen eller på en solvogn, hvis det er dejligt vejr, og læse en god bog en hel dag. Og det giver vi ikke os selv lov til, når det er hverdag. Det kan vi måske heller ikke, fordi vi har et arbejde eller en uddannelse, vi skal til. Men vi glemmer at give os selv lov til at holde de pauser, når vi så kommer hjem igen. Fordi vi lægger en masse ting ekstra oveni, som vi også lige skal huske at gøre. Udover at passe vores arbejde, udover at klare vores skole, udover at gå på uddannelse. Så det, som vi i hvert fald fik øje på, var sådan det, den bedste måde at bevare den her sommerferiestemning, hvis man kan det, det er i virkeligheden at huske os selv på, feriestemning ikke er noget, der kommer udefra, men jo i virkeligheden er noget, der kommer indefra, ligesom alt andet, vi oplever. Oplever den følelse, vi er i. Og vi har faktisk en mulighed for at selv navigere os hen i retning af en følelse, der føles god. Vi kan ikke styre, hvad det er for nogle tanker, der kommer. Og mit hoved er ekstremt dygtig til at generere sådan nogle to-do-tanker. Du skal huske dit, og du skal huske dat, og har du nu også sørget for? Alt sådan noget, det kommer i et væk igennem min hjerne, uafbrudt. Men jeg kan selv vælge, hvor opmærksom jeg vil være på det.
hvor meget jeg vil lytte til det. Og indimellem bliver jeg bare så fanget af det, så jeg lytter og lytter og tænker, åh, det er også rigtigt, det skal jeg også huske. Og så kan man blive helt overvældet. Men så sker der altid det, at jeg lige et øjeblik bliver opmærksom på, åh Gud, hold da op, hvor det snakker heroppe. Gud, hvor jeg lytter til det. Og der, i det der splitsekund, hvor jeg opdager, hvad det er, jeg har gang i. Lige der, der opstår et lille mellemrum eller en sprække, hvor jeg kan vælge, vil jeg fortsætte med at lytte til det her? Eller vil jeg minde mig selv om, at jeg faktisk ikke behøver at lytte så meget til det? Og så løft blikket og kigge i retning af noget andet. Fordi begge dele er der samtidig. Der er den her, der snakker løs. Det gør den i nogens hoveder uafbrudt. Sådan føles det nogle gange i mit hoved. Som om den aldrig holder pause. Det er sådan en radio, der bare kører 24-7. Men samtidig med, at den plapper løs, så er der noget andet, der også er der. Og det er den her ro, det er den her visdom, livskraft, som peger mig i retning af noget andet end det her larm. Peger mig i retning af, at jeg skal huske at tage en pause. Eller at jeg skal huske at være nænsom ved mig selv. At jeg måske skal huske at gå tidligt i seng. Eller at jeg måske bare skal huske at sætte mig og se en film. For det er lige det, jeg har lyst til. Så det der i valget er. Hvor er det, jeg vil kigge i retning af? Fordi begge dele er der samtidig. Ja, kan jeg godt genkende, Sanna. Og jeg kom, da du sådan fortalte, kom jeg til at tænke på, at dengang vi boede på Thurø, når du skal til Thurø, skal du jo køre over sådan en lille dæmning. Jeg kan huske, at når vi sådan kørte hjem fra skole for eksempel, at det var i hvert fald min oplevelse. Men når vi sådan kørte over dæmningen, så er det ligesom om, at åh, nu er vi på ferie, også selvom det var midt om vinteren, oktober eller et eller andet. Men der opstod sådan en følelse af, at der var noget, der slap. Og så kan man sige, om behøver man at køre over en dæmning, for at er det det, der gør, at det slipper? Det er det jo ikke. Men for mig, så var det egentlig opdagelsen af, at jeg var i gang med at lytte til det her kommentarspor. Og tro på, at det kommentarsporet sagde, det var også sandt. Det vil sige, at der var også noget på spil, og vi kunne have rigtig mange. Jeg har også en to-do-tankegang, kan man sige. Ikke? Men at det var, at den slap, når vi sådan kørte over dæmningen, og det der egentlig skete, når vi kørte over dæmningen, det var, at jeg, hvad hedder det, som du og jeg har talt om mange gange, løftede blikket. Jeg lagde mærke til, hvad hedder det, og det var faktisk uanset, om vi kørte den ene eller den anden vej over dæmningen. Det var, at jeg løftede blikket og lagde mærke til sådan det store billede, kan man sige. Jeg så enten en solnedgang, eller så vandet. Og at det var faktisk det, der gjorde, at jeg tror også, det er det, vi siger, når vi siger, falder ud af sin tænkning. Det er, når vi løfter blikket, enten fysisk eller mentalt, okay, løfter blikket, at så falder vi ud af at det, vi var i gang med at ordne herinde. Og bliver åbne for alt det andet, der er at se. Og det er sådan en følelse af en åbning. Den der plads, du beskriver, Sanna. Det er den samme. Og lige der er der mulighed for at bare tage rummet ind, kan man sige. Eller opdager vi, det er der, vi sådan føler, jeg skal sige, føler, at jeg er en del af noget større. Den der fornemmelse af, at der er noget, der er større end mig. Så i denne her bevaring, vi bruger ordet bevaring, men kan du bevare noget, der kommer og går, det kan du egentlig ikke. Men man kan sådan være
mere af tiden i den følelse, jo mere vi får øje på, når jeg er i min tænkning, og når jeg løfter blikket. Og den der samtidighed, jeg elsker, og jeg elsker ordet samtidighed. Fordi det beskriver bare meget godt, at der behøver ikke at være slukket for den her. Nogle gange kan vi godt, synes jeg, fare lidt vild i, når jeg skal stoppe med at tænke, jeg skal ændre det, jeg tænker, eller hvad vi nu kan tro, vi kan med noget, der ikke har nogen, der ikke er håndgribeligt. Det med samtidighed, at det her kan være her. Men fordi jeg ikke fokuserer på det, jeg tror ikke på det, så når jeg så løfter blikket, så falder jeg ind i det her i nuet, i taknemmeligheden, i glæden, i, jeg ved ikke, om det lige gav mening, men Jo, det giver super meget mening, Trine. Ja. Det er nemlig så vigtigt at huske på den der samtidighed, som du beskriver, fordi netop som du siger, vi kommer til at tro, at for at jeg så kan slippe tankerne, så skal jeg ændre tankerne. Jeg skal tænke mere positivt, eller jeg skal sørge for at fokusere på noget bestemt. Men ved at opdage, at den her, den kan i virkeligheden knævre, fuldstændig ligesom den plejer at gøre. Og samtidig kan jeg mærke ro. Det gør, at det bliver nemmere. Det er i hvert fald sådan, jeg har oplevet det. Det gør, at det bliver nemmere at falde tilbage i roen. Fordi så behøver jeg ikke at gøre noget ved det her, som jeg ikke kan gøre noget ved. Altså, det er jo en umulighed at ændre vores tanker. Det er en umulighed at beslutte, at nu vil jeg aldrig tænke noget negativt mere, eller nu vil jeg altid kun have fokus på det, der fungerer, eller hvad nu er. Det kommer vi aldrig til at gøre. Den her, den snakker bare lige. Og lidt ligesom alt muligt andet, computer noget, så har den her computer også sit eget liv. Den gør lidt det, som den selv synes er rigtigt. Det er i hvert fald også sådan, jeg nogle gange oplever, at computer gør. Men det gør ikke noget, at den kan gøre det, den vil. Og jeg kan vælge at falde ind i noget andet. Det jeg synes er vigtigt, også i forhold til det der med samtidigheden, det er, fordi det er samtidig. Jamen, så viser det jo grunden til, at noget kan være samtidig. Det er fordi, at roen bor der. Den er aldrig væk. Den er med os, uanset hvilken situation vi er i. Den er med os, uanset hvad vi er fanget i af to-do-lister og rutiner og hvad vi nu ellers har på sinde, kan man sige. At det er jo det, det betyder. Det betyder, at roen er der uanset. Og når så snart der er noget, der falder væk, så rejser den, eller den rejser sig ikke engang. Den føles måske bare sådan. Den bliver bare, den får plads til at blive tydeligere. Og jeg kan huske en gang for mange, mange år siden, der lyttede jeg til Eckhart Tolle, en eller anden noget, han havde lavet. Og hvor han siger, at du kan ikke trække vejret bevidst og tænke samtidig. Og det er lidt ligesom det samme som at løfte blikket. Og jeg vil se, om jeg kan det forklare det. Men i forhold til det der med, at vi ikke kan trække vejret bevidst og tænke samtidig. Jeg testede det lidt af. Jeg eksperimenterede lidt med, at kan det passe. Og kom frem til, at jamen, det kunne faktisk rigtig godt passe. Og det, jeg oplevede, at der skete, det var, at jeg kunne være et sted i sådan min mentale tilstand. Jeg kunne være i virkelig dårlig humør. Når jeg sådan opdagede, hvad jeg var i gang med. Og så tog en bevidst åndedræt. Og så opdagede jeg, at jeg automatisk var et andet sted, end før jeg trak vejret. Det vil sige, at lige der var der faktisk et bevidst valg, om jeg ville gå starte op igen med det, jeg havde været i gang med, eller om jeg faktisk vil kigge i en anden retning. Og for mig er det også det der med lige at løfte blikket. Det er det samme. Den der opstår denne her plads, hvor at vi
Vi er kommet ud af det, vi var i. Så nu har vi faktisk et valg, om vi vil fortsætte den historie, eller om der er noget andet, vi kan blive nysgerrige på. Præcis. Hvor er det et godt billede, Trine. Og det er jo netop også derfor, at man nogle gange bruger sådan noget som meditation til at finde ind i den der ro. Fordi hvis du mediterer og måske fokuserer på dit åndedræt, mens du mediterer, så kan du ikke samtidig have fokus på alle de her to-do-tanker, eller nu skal du også huske, eller hvad det nu kan være. Så er du automatisk i ro. Ja. Ja. Og det taler meget godt ind i det der med, at jamen, om så skal jeg sidde og meditere. Det er der jo mange, der gør. Ikke? Og så, det har jeg også gjort. Og så kan jeg blive frustreret over det, fordi det kan jeg ikke finde ud af. Men tilbage til det der med, jamen, hvad er det, der kalder på lige præcis mig? Er det, jeg kunne faktisk lige trække vejret her, eller jeg kunne løfte blikket, eller måske skulle jeg gå en tur, eller hvad der nu lige passer for en selv, Ja, præcis. at det kommer indenfra. Ja, og en af de ting, du sagde før, som jeg også synes er vigtigt at holde fast i, det er det her med, at når jeg slipper tankerne, så falder jeg automatisk ind i roen, og det må betyde, at roen i virkeligheden er der alt. Jeg skal ikke gøre noget for at få den. Jeg skal ikke gøre noget bestemt for at finde tilbage til den. Nej, for det er den, jeg er. Det er min væren, det er min essens. Når jeg er i den ro, eller følelse af kærlighed, eller følelse af taknemmelighed, eller følelse af glæde, alt efter hvad der nu passer bedst til den følelse, som du oplever, så er vi i vores essens. Det er den, vi altid er. Og den kan aldrig gå væk. Uanset hvor travlt der bliver herinde. Vi kan blive nysgerrige på, er det mig, der slipper? Eller slipper det? Okay. Igen, den der nysgerrighed på, når man sindets natur, hvordan er det egentlig, det fungerer? Er det mig, der slipper? Det vil jeg ikke vide, hvordan jeg skulle gøre. Men jeg opdager eller oplever, at så er det, på et tidspunkt er det væk. Og så falder jeg ind i denne her. Så vi kan egentlig lave noget andet imens, at vi falder ind i roen, kan man sige. Det er præcis. Så igen peger det på, at det ikke er en gøren, men en væren. Ja. Ja. Ja, så som vi sagde i starten, så det her er vores sidste video i den her sådan sommervideoserie. Men vi glæder os til at lave flere videoer. Vi skal nok løfte sløret snart for hvad den næste videoserie kommer til at handle om. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har givet det lidt med. Det har været så hyggeligt og sjovt at lave de her videoer. Tusind tak. Hej.